De har fundet en deroppe, som kan føre jer sikkert frem. Øen er helt anderledes end Danmark. Jeg ved godt, at din opgave indimellem kan forekomme gigantisk. Der er jo ikke nogen, der bilder sig ind, at det bliver nemt. Og derfor bliver du udvalgt. Men glem det. Og tænk på apostlerne, der blev sendt ud for at prædike for verden. Hele verden. Og alle i den. Denne elendige, ynkelige flok ensomme mænd. Men de gjorde det. Og af den grund er ingen opgave umulig. Og derfor er din opgave heller ikke umulig.